Første gang lykkes ikke. Får vi anden gang. Det bliver rigtig godt. Det bliver godt. Vi er lige her! Så er det tid til noget kanonslag her. Står her på Åsumvej. For det er meget hyggeligt på en 669. Ja, tak skal du have. Det er så ikke 669 det her. Det er ikke 669 det her. Det er du-dagen. Det er marken. Fuck, jeg skulle have brugt noget mere lys, fordi jeg kan ikke se meget mere end de her også. Det er lige meget, fordi at når det springer... Jeg tror den giver lys. Det er det håber. Vi har den her film fra sidste år, hvor... Den vej der? Ja, okay. Okay. Hvor løber I hen? Hallo, Vi bliver bare stående jo. Vi rykker os ikke. Nej, jeg står og filmer. Prøv lige at starte. Nej, jeg gider ikke starte forfra. Jeg skal altså pisse helvede til. Det skal jeg altså. Jeg skal pisse helvede til. Jeg tror ikke. Jeg skal ned i den lort. Hvordan kan jeg være trådt udenom det? Det ved jeg ikke. Du er fucking heldig. Hvad helvede, mand? Kom, fisen. Og nu virker. Så har fru Leon hale i gang i. Ja! Ja! Ja, vi filmer! Kom nu så! Hey, du kan time alligevel. Det var ikke den, Kan du se? Så stille.